Det startede med Jant. Jant var min form for Beyoncé dengang. Og så gik det op over til det der, som jeg også talte om tidligere i forhold til Missy Elliott's videoer. Altså Missy Elliott, hun havde altid sådan de vildeste ting med, altså sådan i forhold til sådan, også instruktørmæssigt. Hendes videoer, både Get Your Freak On, One Minute Man, altså sådan, som om man ikke bare sad og var sådan, hvad skete der der? Altså sådan, det var for vildt, det var for underligt, ikke? Og den der reaktion, som det fik folk til at have, den har jeg altid søgt, også i det, jeg laver nu. Den der måde at få folk til at reagere, det behøver jo ikke at være sådan, ej, hvor hun smuk. Faktisk vil jeg hellere have, at de sådan, okay, eller okay, det er meget sejt, eller okay, det vil jeg ønske faktisk, jeg turde gøre, eller bare en eller anden form for reaktion. Og det er jo et eller andet sted også det, som folk, der laver kunst, snakker om, ikke? Den der reaktion, man gerne vil have. Jeg tænker meget visuelt, så når jeg skal forklare noget, så kan jeg bedst forklare det i farver, eller i billeder, eller i former, eller i sådan, hvad skal man sige, vibes. Jeg kan bedst finde ud af at forklare mig sådan. Det er også derfor, jeg er så glad for, når jeg er i studiet, folk de bærer over med mig, fordi jeg forstår ikke alle de der tekniske termer, men jeg kan godt forklare, hvad det er, jeg gerne vil, og hvad jeg synes, og hvordan jeg hører den her lyd, eller hvad den kan. Så for mig, der handler det om at suge alt til sig. Og så være sig selv i det. Hvor ingen ved. Igen med at sige, har bare været den vildeste inspiration. Altså. Men det er der så mange, der har været danser, der siger, så det er måske også sådan lidt. Ikke? Altså, jeg havde en popfase, som jeg måske sådan, nu er sådan ligeglad med at nævne, men måske jo stort spørger mig for et par år siden, men jeg måske ikke synes, det var så fedt at sige, hey, prøv at høre. Jeg har stillet op til skolens Grammy show, hvor jeg gerne ville være den bedste Melanie B. Altså sådan, jeg tror, at alle kvinder, der især laver musik, har en Spice Girl, de gerne vil være på et eller andet tidspunkt. Jeg har også haft min Backstreet Boys periode. Altså jeg har haft min pop-periode, hvilket jeg er glad nok for nu, fordi det betyder, at når jeg skriver musik, så kan jeg godt virkelig have lyst til at skrive et sindssygt poppet omkvæd, men jeg har alligevel hørt så meget trap og drill music senere hen, at det sådan det hiver mig sådan begge retninger nok til at gøre det, jeg egentlig har lyst til. Det er også en ting, mange ikke ved særlig meget om mig, da jeg har faktisk hørt rigtig meget rap i mit liv. Især drill music og trap. Men det er der bare ikke særlig mange, der tror. Så det synes jeg jo er lidt sjovt, især de nye ting, der kommer til at ske. Det der, man godt kan mærke, at der er sgu lidt, vi vil gerne til Atlanta, ikke? Vi kunne også godt tænke os at være forbi Chicago, men det er alt for farligt, så top slet ikke. Det er bedre lige at være i illusionen, ikke? Instagram er mega meget inspiration, faktisk. Altså, jeg kan godt lide at blive inspireret af billeder inden for fashion, for tøj, elementer, vibes bare. Det bruger jeg rigtig meget. Jeg kan rigtig godt lide at lave moodboards. Jeg kan rigtig godt lide at sådan lave alle mulige forskellige setups, sådan, så jeg kan sådan se, hvad det egentlig er, jeg sådan overall føler og tænker. Så Instagram er helt klart sådan go-to-sted. Og nettet bare generelt. Altså Google er jo fucking genial. Altså, kan alt. Ja. Så det er sådan mit go-to-sted. Og så bliver jeg også mega inspireret af, at mig og Sofie, vi bare sådan er mega gode til at piske en stemning op over for hinanden. Og vi er sådan to drengepiger. Så det bliver ikke for sådan tøset det hele. Det bliver sådan lige præcis den der gode blanding af, at man i virkeligheden gerne vil lave noget, hvor andre kvinder tænker, fuck det er sejt. Ligesom vi selv tænker. Altså når vi ser på hjerner alle sammen, så er vi bare sådan, må jeg ikke bare være venner med dig? Altså sådan, du ved, eller like, lad mig lige hænge ud med dig en dag, fordi du er bare så fucking sej, at det kan være, det lige rubber lidt off on me. Altså sådan, og ikke på en dårlig måde, bare det der med, man har overskud til at sådan sige, prøv at høre, du er bare nice som kvinde, ikke? Det tror jeg bare, nogle gange, at vi er pis hårde ved hinanden, ikke? Så får bare sådan, you go girl. Altså, det er meget federe, meget federe. Så det er altså en stor del af det. Det der, hvor man får lyst til at sige, hey, jeg har ikke noget problem med, at du egentlig kopierer, hvad jeg gør, fordi det er nice, og jeg føler mig bare nice, når jeg kigger, og jeg har også lyst til at være hende der. Jeg har også lyst til at klemme ud sådan der. Jeg har også lyst til at tage en par ryg på sådan der. Jeg har også lyst til at gøre det der. Det er med at lege. Altså, man skal ikke tage det så seriøst, at man glemmer at lege. Det er vigtigt. Så alt. Instagram, Google, whatever, din veninde.
jeg har altid sådan, især det der med, at når man laver musik på engelsk, så er det jo altid det der med, at du ved, hvis du siger fuck, eller bitch, eller du ved, beep, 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 ikke? Så ved du godt, at den der sang, det er måske ikke lige den, der bliver proppet på den mest mainstream kanal nogensinde. Jo, i USA, fordi det er, som det er, men de laver alligevel en version, som er sådan dertil, hvor de bliver det ud. Men jeg har altid været sådan mega fan af at finde de der versioner, hvor de sagde alle mulige dumme ting, man ikke måtte sige. Altså, det var meget sjovere, når de siger, at man ikke må, så har man sgu lyst til det. Så jeg fandt faktisk, Team Lache har lavet den her sang No Drama, featuring Offset, godt nok, som ligger ude, men jeg fandt en version, som jeg kun kunne finde i en dårlig kvalitet, men som hedder Tinashe No Drama Lyric Video, som er ligesom sådan hende ude i en ørken, hvor der er en instruktør, jeg kan ikke huske, hvem det er, men som er mega fed, som har skudt hende med en masse dudes, der bare står der i den der ørken der, på den der bil, og hun siger bare så mange ting, hun tydeligvis ikke må sige. Og den version, det er vist den originale version, den burde folk tjekke ud, den er så meget federe. Igen, hun giver den også op for Rihanna, det er det, jeg mener, ikke? Altså, men det synes jeg, skulle tjekke ud. Og så har jeg, skal lige se her, en anden video også, som jeg synes, I også burde tjekke ud. Og det er en, som jeg faktisk stødte på for mange år siden. På det tidspunkt, der hed hun Taha, T-A-H-A. Men nu hedder hun Taha i stedet for mit R. Og sangen hedder Little Bit. Og jeg var tydeligvis inspireret af den video til at lave Yoko. Men der er bare et eller andet over, at hun har sådan to asiatiske veninder. Og de har bare sådan iPhone 4 cam-agtig, de løber rundt med og bare sådan filmer hinanden, hvor de bare sidder sådan helt, og bare sådan helt emo, altså sådan, de gider bare ikke, men det er bare fucking fedt, og det fungerer så godt, og det der omkvæde, det er benhårdt, så tjek det ud, altså mega sejt, mega sejt. Jeg er vokset op i sådan en meget kreativ familie, både det der med, at min mor var danselærer og ligesom bare hørt sindssygt meget musik. Altså min mor, hun lavede f.eks. mixtapes, literally tapes til os, da vi var små, med alle mulige underlige sange på. Og har senere hen haft sådan et firma, der hedder Creaworld, hvor hun bare sådan nærmest har sådan en pandue-hobby-lager derhjemme. Hvilket har gjort, at jeg altid har været super kreativ, hvis jeg skulle noget. Så f.eks. hvis jeg skulle ud, og jeg ikke lige havde en fed halskæde eller øreringen, så lavede jeg bare lige hurtigt selv, inden jeg skulle ud. Og sådan har det altid været, og da jeg mødte Sofie, som jeg laver alle mine kreative ting med, gik det egentlig op for mig, at det ikke er forkert at være sådan. Jeg troede bare mere, at alt jeg så omkring mig var gjort så perfekt, at det perfekte var det fede. Men det er sådan, nu, så bliver man ligesom forstærket i, nej, det er faktisk ikke, det er meget federe at være sig selv i tingene. Og i de nye ting, som der folk kommer til at se, der kan man også mærke i vores covers, i vores content-videoer, at vi sidder og laver hele lortet selv, og vi gør det på et Kodak-digital kamera, der er gammelt, iPhones, altså hvad end der virker. Vi laver selv lys, vi gør det helt selv, og det er meget sjovere. Og vi havde også på et tidspunkt forleden, vi sad faktisk på vores skyde noget, hvor vi snakker om sådan, fuck, hvad hvis det ikke bliver godt? Men ting er bare, at når man gør, hvad man har lyst til, og man selv sætter grænsen, og der ikke er andre, der har lagt penge, eller budgetter, eller deadlines, eller tid i det, så er det op til en selv at bestemme, og det er så fucking fedt. Og bare have den der frihed til at sige, hallo mand, jeg skal lige bruge et billede i morgen. Nå, men så kan jeg bare lige tage et billede, og så gør vi bare, vi kan lige klippe lidt, vi kan lige, du ved, lege med collage, ligesom vi har gjort til vores cover, hvor vi har siddet i Echo Magazine og reddet sider ud, scannet dem ind, taget et billede af mig, som jeg har taget et selfie i mit badeværelseskamera, printet ud, krøllet papiret og lagt det ind i lag ovenpå. Og sådan laver vi alle vores ting. Vi prøver bare at gøre det sådan med det, vi har. Så vi gik Jørgen Klamin på den. Jeg synes, at det vigtige at sige med det her interview, det er bare, at det er vigtigt at være sig selv. Det er vigtigt at være omkring nice mennesker, som støtter at være sig selv. Og det er vigtigt at gøre sine ting.